jeg skal til at unboxe min papkasse her, for den indeholder min nyeste bog, der hedder Sværm af Måner. Og det er andet bind i Sjælealkemi-serien. Så det glæder mig til. Så nu går jeg i gang. Trummevivlen. Den er også lige med. Den er meget, meget glad for, at ja, du er også så glad for, at vi skal til at unboxe nu. Den kommer til syge. Kan man se, hvad der sker her? Det er jo min yndlingsfarver. Lyserød og lilla. Yes, der er forsiden. Ej, men det ser så fint ud. Jeg bladrer lige lidt i den. Der er masser af læsestof til mange efterårsaftener. Og så er der også lige et selvtegnet kort over, hvor handlingen finder sted. Så ej, det er jeg super glad for.